Raymond Muffin skal spille. Jo, Tracer, Krille. Yun Yong Wa Dor Benjamin. Du kan ikke engang udtale starten rigtigt. Bro, what that throat do? Damn, bro got the crazy frog. Hey, ikke i orden, Cute Flames. What that throat do though? Magician. What? Spær mig Cute på dig. flames, cute flames, Foxy, Foxy, cute flames. Shut the fuck Sigma, up. Sigma, Sip, Sigma, Sip, Sigma, Sip. Sip, Foxy, Cute Flames, Sigma, Sip, Kan du Sigma, nogensinde Sip. tilgive mig, Sepp? Hvad er det mit chef gør? Maris. En headshotet. De har en Ash. Au. De har en... Jeg fik en Ash forsvandt fra jordens overflade. Jeg ved ikke lige, hvad der skete med hende. Hvad? Hvorfor er de efter mig? Hvad sker der for, at alle spiller Zarya for tiden, føler jeg? Må jeg have en OP? Nice. Hvis Anna er low. Anna er død. Ash forsvandt igen fra jordens overflade. Jeg kan ikke jeg sige fik dig, hende. du er alt for langt væk. Nice. Ja, det lyder som en kujons undskyldning. Hvorfor spiller du Wujang, bro? Væk. Hvor er Gajong? Det er en kineser. Hvad siger du? Jamen, hun er væk nu. Hjælp! Hvorhenne? Hvordan skal jeg komme derop? McCree der gemte sig på en trappe, og så løb han hen og du tappede mig, så... Kæft til et røvhul. Damn, den lyder tough. Så Damn! Healer den her. Der er McCree ovenpå, bare lige. Ja, den healer. Uzumaki. Ovenpå. Nå, jeg kan tage ham nu. Han er forholdsvis low. Please dræb ham. Ja, han er død. Tak. Yes. Okay, Sebastian flyver også bare rundt. What the fuck? Jeg prøver at se, om Crazy jeg kan game være rundt om mechanics. med ult. Okay, no mind. God damn. Jamen, det er sådan... Jeg kommer tilbage igen. Jeg er tilbage. Blink and you'll miss Og it, jeg har alt om Arkham. lidt. Jeg har alt nu. Jeg gik lige over mig, John. Jeg vil gerne lige sige til, for jeg ved ikke lige... De vil ud af mæk. De vil bombe. Ja. Jeg holder. Men jeg må godt spille. Den skal jeg bro. Så Nej, lidt bro. Jeg fik også Diva. Diva hen. Okay, jeg prøver... Det var virkelig low. Nej, det er fint. Jeg Virkelig kan low, bare ja. få sin tilbage. Ud af mæk. Nice. Jeg waller hende anden. Nej, men jeg ramte Hun er ikke. død, er hun ikke? Nå. Nej, jeg waller hende ikke oven med den. Nej, jeg fik hende... Jeg prøvede at se, om jeg bare kunne få hende ud af mech. Fordi det tager hende noget til at recharge lortet. De har en break nu. Jeg waller dem bare inden der. McCree kommer her. Han er low, så han trækker sig. Ah, man får ingen hide ud af det, det Virkelig havde jeg god glemt. wall. Hvem fuck gik? Jeg misser alt. Krille, tror jeg. Break er low. Sebastian, nødt til at komme ud, hvis jeg skal heale dig. Hvis jeg skal heale dig, så er du nødt til at komme ud. Soldier for Ja, det er siden. fint, det er fint. McCree er her også. Soldier er her også. Skal lige passe på der. Damn, de kommer derfra, jeg tror. Oh shit! Tak, Muffin. Soldier herovre. Nej, Discord nu, De vil Discord nu. gøre det også. Prøv at skyde ham, men jeg bliver targeted down. Jeg hold. Oh shit! Jeg har altså alt. Healing! Oh, sorry. Jeg så dig ikke. Jeg var i gang. Soldier død. Ja, nice. Det er den irriterende Cassidy er Discordet. Break er low. Ja, jeg står bare og skyder på Cassidy. Det er ligesom af deres Snipede backline. den. Nice. Hold da. Anna han. Hvad? Oh. Jeg bombede mig selv, bro. Bam, bam. Bappe sig selv. Nice. Øj, Jo. det var ikke Hey. Bare skip det her, bro. Har det så ikke været der, hvor vi oldede sammen, eller hvad? Nej. Nej, det er det nok ikke. Hvornår fanden var det her? Okay, jeg two-tappede en soldier og heal. Det er da jeg ikke var til stede. Det er da jeg var i gang med at fuck rundt i deres backline. Jeg vil have min... jeg vil Hvorfor er have det, min min back mus cream sådan puff. squeaker ud, når jeg holder tommelfingeren over sensoren? Skinseren. Ham der Baptisten tog en god healer, eller mig. Altså sådan, skal jeg spille Mercy eller sådan, jeg til. Eller Juno. Hey, whatever the fuck you want, altså. Hvad skal det betyde? Hvad?
Og Hvad Musse skal skal det lige ud. betyde? Vent, jeg er FK, Musse skal ud. Meget vigtigt. Okay, farvel Musse. Hvad skal det betyde, Sepp? At det ikke overrasker dig? Det ved jeg ikke. Hvad er det nu? Cassie, den fløj lige bare på Hey! Jeg healer dig, Mads Emil? Altså- Okay, jeg healer dig ikke godt nok, I guess. Jeg er død. Yes, det Nej, er jeg er god, ikke. mand. Healer code. Healer no code. Jeg blev ramt af en hammer. Jeg blev Ej, også den dræbt turret. af hans hammer. It's the Jeg goat. Jeg It's snipede the Mara. goat. Yeah. Sidste Det er hende, der har episode. optrænet vores Ej, goat. jeg kan godt mærke. Er det sidste episode? Danke. Holy shit. Guy. Nice. Hvor er Jeg Torben? healer dig, slap af. Sugar spice and everything nice. Sugar... For vi ved alle sammen, at Sepp, han er sugar spice and everything nice. Det var nok meget dybt. Hvorfor står han bare og hamrer mig? Det var nok meget dybt. Kan vi lige få en pause på den? Ja, tak. Pause. Fuck, jeg var til bare hammer ham ihjel. Bro, jeg var Oh, ikke sorry. inde i din øksegang. Okay, jeg nåede lige at få det liv her. Bro, hammer time. Hvad er det, der foregår? Mig og den anden Torbjørn er blevet enige om, vi kom. Det er det, der får. Guys. Det var Where han, you der at, startede det. though? Jeg er bare hans Where you følge. Jeg er at, på vej. though? Jeg er på vej. Jeg kan ikke gøre noget med en hammer, I'm sorry. Bro, brug dit util, din forfærdelige lort. It is not Det var på trolling. Siden, I guess. You just don't see the vision. That's trolling. Vi flyver, Sebastian. Of course. Fuck! Baptiste. Yay! Of course we'll have a Got look, you, my of friend. course. Vi flyver. Nej, ikke det her map. Nej. Ja, vi mangler Emil, så I bare kan sådan... run it down. Fik Myron. Mads Emil, Mads Emil! Jamen, jeg er... Hvad skal jeg gøre? De hiver mig bare tilbage. Damn. Cassidy og... Fuck dig, Jeg McCree! henter. Fuck you! Gider ikke komme ud af den Fik der fucking kassen. McCree, altså. McCree død. Bare gå her. Så gør han. Muffin er også tilbage. Jeg holder. Holder her. Jeg er med dig, Mads Emil. Ja, men vi er alt for vulnerable. Den ene healer død. Den anden healer... Ej, men den der Torbjørn, han skal komme ud af mit ansigt, skal han? Altså, McCree! Tag din fucking finger ud af nummen, mand! Nå. Jeg er død. Altså, jeg får stress af den Oh lorte my god! der. Åh. Jeg har alt. Den er ikke så godt. Hvor ligger bare der? offside. Jeg ved ikke, om det er det her. Jeg vil gerne leve. Vent. Flank. Jeg vidste ikke, hvad hendes alt gjorde. Fuck dig, Torbjørn! Jeg kan bare tage alt. Nej, der er en pocket vendetta. Oh no. Nej, Har du tak til købt det der. det? Kan du lide det for en pocket vendetta? Eller er det en pocketed vendetta? Hvem bliver pocketed, og hvem er pocketien? Jeg pocketer. Mercy er virkelig... Mercy er på 1 HV. Mercy er død. Mercy er død. Ja, jeg tænker køber du. Mads Emil. Jeg ikke holde low. Jeg er Hvorfor? heroppe. Deroppe mod hele holdet. Ja, jeg prøver at komme her. Hvorfor er jeg den eneste, der Tænker oppe. Okay, Altså, så I jeg- havde sådan... Og payloaden. Det... Så I havde bare Gider ikke scattered, noget mens fucking jeg stod og Lad os prøvede se at noget beskytte. action! Bro! Cirkel der. Bro, gå nu! Oh my fucking god. Muffin. Jeg så godt det der. Det der var absolut rage baiting, Muffin. Du var ikke klar Det over var det, men det var sygt absolut rage rage baiting. baiting. Bøh!
Oh my god! Jeg fik Vendetta. Jeg er low. Hvorfor bliver jeg... Hvorfor mig? I don't know. Hvorfor solo-ulter hun jer? Den er bare lidt No, aggressiv. what's det lige? Nej, jeg nåede ikke at revive dig, sorry. Jeg går over jer. Jeg se nu. Messi død. Hvor er du hen, Sebastian? Er du ind? Nå, du. Hvor er Eko henne? Hvad så? Eko Ja, her. Jeg hun er er nede og hos mig. dræbe Luca. Død. Så lad Eko os død, spise Eko ham død. med split sekund. Nice. Nogen der er Sorry, nede. jeg troede Sebastian stadig var med mig. Lad jeg pause, så vi ser. Vendetta har... Vendetta har armor. Okay. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg smutter. Men hvor pause? Må jeg lige se, hvor du pauser henne? En her på siden. Ja, Jeg pas tænkte på, den Muffin. siden. Ja, okay, fint nok. Vendetta flød. Yes, I got you, Jeg er død. homie. Tænk død. Pas på Mercy revive, måske. Lad mig lige se, om jeg Ja, har Mercy Mercy revive. Overwatch reviver, jeg har ikke downloadet, noget. men det er jeg ret sikker på, at jeg ikke har. Men I er vel også 5 stack, ikke? Eller Mercy hvad er det? ultet. Nej, Forstack. forstack. Åh! Prøv at se, om du kan komme Hvorfor væk bliver med den det. forcet ind i dig, Martian? Holy shit. Ved I godt, jeg kan stikke 4 donuts på den. Det kan du ikke, Muffin. Det kan Bro, du Muffin, ikke, de der stykker slik, der er formet som en sut, de tæller Vendetta ikke. død. Vendetta død. Hvad? Men guys, Jeg hvad blev tæller vi forfærdelig som til at være. donuts? Vi er enige om, at Cheerios er en form for donut, ikke? Hell no. Altså teknisk set ville det være en torus og ikke en donut, men ja. Så er det 3. Horus, bro. Ja, det hedder Shut form. the fuck up! Det er ikke min skyld, at form det hedder en fucking torus, okay? Og jeg kan ikke heal dig. Backline er low. Jeg kan hele dig. Åh. Nå, men han Jeg er havde bedre. det Vendetta er på der vej no tilbage. healing ting. Anna er low. Pas på, Ja, ja, jeg Vendetta prøver er at blevet chase. nanoboostet. Hvad var det, der var low? Nå. Hvordan er jeg i live? I don't know. Det er så irriterende. Hele vores hold forsvinder bare fra mig. Ja. Vendetta er low. Vendetta er ude af kampen. De low-key sådan kopierede vores tidligere sådan setup. Bare dive. Okay, hold fast i den her gang. Guys. Ja, jeg er på tænken. Nice. Tænken er low. Tænken er død. Godt. Jeg dør her. Jeg prøvede at heal. Eller, Tænken bliver reset. rettere Tænken bliver sagt, reset. På siden. Oh shit. Jeg bliver Nå, også hvad reset. fanden Sebastian, du er også Jeg dræber begge support. Tænken er død. Jeg kommer. Jeg Godt pinede spillet, godt tænken så hårdt der. Jeg kommer lige. Jeg kommer herned. What the fuck is you go? Jeg skal huske, jeg skal blive yin og yang, jeg skal balancere healing og damage, Healing. jeg skal ikke gå full Moira, jeg skal ikke gå damage Moira. Yin og Yang Moira er meget, meget skørt. Jamen vi er nødt til at Okay, gå men jeg har en 16 GB update til Overwatch, så det er somewhat downloadet spillet, men der er lige en update til det, som jeg ikke har. Alright. Men sådan, Den vi skal tager jeg lige balancere, vi skal balancere de to monstre. Hvad? Shit, mand. Oh shit, mand, du fløj. Bro, lad mig nu være, Tracer! Jeg bliver mobbet. Mercy brugte ult. Eller Nice. wasted ult hedder det. Oh, damn. Koldt. Jeg ultede hende, og så ultede hun for at komme væk. Og det nåede hun ikke, og så døde hun. Det er jo net Oh, shit. dårligt. Hvorfor ultede hun for at komme væk, når du Hvor mange er ultede? der? Det Hvor er mange er der ved piller? fucking Det er Amber. fordi hun burde simpelthen kunne nå at komme Par, ind, ikke ind i væggen. Der er et par på payload. Oh shit. Der er en DPS Jeg kan bager. ikke heal. Jeg kunne ikke heal tanken, hun var nated. Jeg prøver at beskytte dig. Tænk en Du- liv. Yes. Nåede akkurat lige at heal hende, nice. Fuck, Soldier broken jo. Holy shit. Fed teamkill, nice, jeg klarer en challenge. Fedt, godt spillet. Guys, Muffin han fik sådan han fik et team kill. En karakter er broken. Nej, men han bare sådan... Jeg fik ikke engang Det er gode healing stats den der game. Du siger ret hurtigt. Ja, jeg fik også lort. Hvad hedder det? Ja, bro. Ja, jeg ved det godt. Du er dobbelt så meget som jeg er. Du siger ret hurtigt, at en karakter er broken. Jeg ved det godt. Men det er jo broken, hvis man klarer det godt, kan man sige. Nickel points. Nickel points. Okay, hvis jeg kan få Krille til at break Mega character, så er det slemt. Oh my god. Ashen, hun headshotter mig. Jeg er død. Vores tank er også bare up in the masses. Ja. Jeg kan ikke gøre noget, når der er et Der er- skørt, desværre.
Nej, heller ikke her. Jeg rammer ikke noget GG. Det er derfor, vi træner. Stis. Nu forstår du det, Sepp. Hvis en lille Widowmine der til nu. Jamen, jeg... Altså... Den der Anna reddet lige hendes liv. Altså, han tager også bare den skade som en god dreng. Jeg må da give det til ham. Men tak for at booste min heal stat, brother. Brother from another mother. Jamen, præcis. You're my brother, you're my... You're a Fik jeg brother den? Fik jeg lover, I'm a mother lover. We should fuck each other's Big Ash. mother. Fuck each other's mom. Der er en lorry til venstre. Pas på. Ja, hun holder, hun holder, hun Jeg fik en, holder. jeg fik en. Jeg Men døde. vi er døde. Mig-tanken Det er og Loki. Massimil er døde. Det vil sige, der er ikke nogen support. Der er kun DPS nu. Hvis Men jeg kommer Ja, ud, så ja, jeg ja, også ja, en ja. crazy. fucking godt, det der klavermusik fra Chainsaw Man, det bliver nødt til at efterlade mig, bro. Jeg gider ikke se det mere. Fuck, Men han er Kalle, lort. Fuck, han er lort. er du en mother lover? Au, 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 Jeg au, er au, en mother au, lover, au, og au, jeg synes, vi burde fuck each other's mother. Jeg har alt. Jeg fik et lag. Okay, det her er Massimil også. Ja, men sådan, jeg følger vores coach-råd meget til punkt og prikke. Ja? Har du nu også en coach i Overwatch? Ja. Vi går til Vi. Overwatch. Hej. Yes, we går Fik til den ene support. Overwatch. Fik begge supports. Fik begge supports. Nice! Holy shit! Holy aim. Så Bro, går lige der er noget- no... Der går lige noget tid, før de kommer igen. Jeg kan altså ikke. Hvad laver han? Hvad laver han? Jeg kan jo ikke. Det kan han op igen. Hey, Muffin. Muffin, det er crazy, Muffin, at du er han meget laver langt frem. nummer, Du han er kan meget tage. langt frem, Muffin. Jeg kan bare dræbe Sigma. Altså, Wu Yang er den mest crazy poker, jeg har set i mands minde. Sebastian, jeg kan ikke komme op til det. Nå, det er fint. Jamen, jeg prøver også at heal ham, men han er en fast little boy. Nej, men det var mere, jeg kan ikke overhovedet få en vinkel til at komme op. Jeg tror, de har en tracer nu. Nå, det er bare en anden. Stunt. Ja, jeg blev ramt af Wu Jiang's ult. Pas på, Muffin. Jeg løb Og væk. Torben. Jeg løb væk her, Muffin. Jamen, jeg løber også væk, bare rolig. Okay, nice, nice, nice. Jamen, jeg er 85% til alt. Jeg er den. Jeg er død. Oh my god, men... Fucking Jeg tror, Sigma Low er Bottom kommet i ind. Kajsen er tilbage på TikTok. Jeg ved ikke, jeg får så meget fucking bullshit. Yay! Hvad så her? Jeg så Jeg har jeg alt. lidt stok på siege tænker. Altså, jeg tager bare damage lige nu. Oh my god, en crazy kanon dims. Altså, Takker. fuck! Hvordan kan den der lortesten skubbe mig ned deroppe fra? Oh, gør så Altså, på hvordan ham. giver det Gør så på mening? ham. Hvad? Pas på Annie, pas på Annie i huset. Er du overrasket over, at den store Nej, sten, jeg som kan hader nok bare, at- alle? Nå, men- Jeg blev holdet. Hvem er det, han holdede? Han holdede mig. det går Ja, bare jeg blev for også mig, holdet, jeg blev også skal holdet. Tilbage på tanken, tilbage på tanken. Nå, fuck. Ja, sorry. Jeg skal bare lige se, om jeg kunne få Rival Sebastian. Det kan godt være, jeg skal skifte til en eller anden, der kan hjælpe med Nax Sigma her. Virkelig dybt derinde, Muffin. Jeg fik tanken, Jeg dræbte 2 mennesker, Anna er et liv. Jeg har ikke noget HP. Tak. Men Jamen, Soldier ikke... Altså, jeg ved godt, jeg sagde dig om at flanke, og det er godt, men sådan... Nogle gange må du også holde dig med Timo. nej, det skal jeg nok. Okay, folkens. Sig til, når I er færdige, fordi så er jeg klar til at være Let's go.
Og Krille started playing. Fuck! Jeg mener, Krille started playing Overwatch. Ej, jeg troede, han havde shield der. Vi prøvede at revive dig, fordi jeg troede, vores Reinhardt ville stå med shieldet. Fuck, Who the fuck is Giganik? Who the fuck is Giganik? Vi fik Ash. Hvad fanden har Overwatch fået Night Market? Ja, det har de. Altså, jeg kan ikke løbe endnu om Jeg har sgu da råd til alt det her. No, bro, det var så tæt på. Hvorfor har jeg så mange penge? Oh my god, jeg er rig jo. Martin, du fik mig dræbt! Oh. Tænk, han tog mig til helvede med ham. God dammit! Jeg tror også, de har en Ash. Ja, de har en Ash. Ja, det er alt forskelligt. Myra er død. Det kunne godt være et diva-game, det her. Torb er Oh død. my god. Tænker jeg ikke med dig. Jeg kan ikke Jungle er kæmpe. død, Jungle er død. Og der er low-key en Reinhardt på mig. Tænk, jeg er ikke med dig. Det er sgu da mig. Hvem ellers? Jeg ved sgu det ikke, altså. Jeg er næsten old. Reinhardt burde være virkelig low. Ja, han er død. Jeg ved ikke, hvad den William der er gør, men virkelig det low. ser sejt ud. William løb væk. Drop dem. Hey, kan vi lige smadre den der? Den er ret, den kilder. Fremragende. Sådan der, tak. Vi skulle lige farme noget, hvad hedder det, noget old charge jo. Fordi jeg går ud fra, at det må være ligesom Marvel Rivals, det her lortespil. Det er det. Ja, just as I remember, altså. As beautiful as the day I lost you are. Jeg havde den der karakter. He used to be my best friend. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal bruge alt. Myra død. Oh shit. Altså, jeg kan ikke heale dig. Fik tænken. Yeah! Jeg har ham. Gas. Jeg står bare lige Jesus Christ, Jungle, din fucking gooner, bro. Hvordan Jeg får prøver man, virkelig her. Hvad hedder det? Perks, eller hvad de hedder? Ja, Top du er får død, dem top er sådan død. progressively, alt efter hvor godt du har Jeg gjort har din aldrig. rolls. Hvor høj mitigation du har på tank, eller hvor høj damage du har som DPS, eller hvor høj healing du har. Man kun få dem, når man dør. Nej, man kan. Nej, du kan få dem på nogen som helst. Du skal bare trykke den ved Den var sej, den der. Jeg har lige fået en, hvor jeg kan lave triple balls. triple. What? What? GG. Well played. Buh. Det er aldrig der. Lad os være ærlige. Damn. Jeg tror ikke, Jeg har ikke nogen. Yes, Hun har samtlige. Det var, hun er eller, ung. jeg mener. Ja. Nu fik jeg ikke... Jeg Men sad og du kiggede ved, igennem hvorfor lavede alt de ikke, sammen. hvorfor lavede de ikke en, hvor man kan se de der taglige sådan farmor-tasker? Ja, bro. Hun behøver sgu da ikke Hvor være ung, tror for du, at du ikke skal forstår, hen? det var- Where? You just put yourself in a situation where you won't get any freaking heals this game. Type shit. Hvis du er bag mig, og jeg har et skjold... Nice try. Alle sammen, der er ikke nogen healing til Sepp. Yes. Det er meget smart, fordi... Altså, medmindre Luca Older, så kan hun helt 100% styre, hvem hun healer. Og det er det samme for mig, så længe jeg ikke bruger mit E. Så der 0 vil healing ikke være nogen til... tilfældig healing, som Sepp han får. No Så healing det til skal man nok Sepp. No healing til Sepp. Ja, du skal nok pushe lidt tilbage her, Martin. Ja. Jeg ved Okay, seriøst ikke, at de var så... healer på grund af Sigma Shield. Ja, jeg indså godt, at det Sigma var en... Det kunne have været bedre rollouts. De har en soldier. Shit. Du skal nok klare den. Oh my god, han skyder jo bare, altså. Der er sådan ingen tanke bag hver eneste skud. Hjælp. Oh my god, det var et mirakel, du ikke blev ramt af den der fucking sten. Det var det virkelig. Bro, jeg farmer mitigated lige nu. Jeg farmer healing. Min barrier er ved at ryge forresten. Fik Cassidy. Du kan sagtens søge health for den, du har masser af healing lige nu. Åh, vent. Jeg kan ikke nå dig. Det er stadig den... Okay, jeg skulle lige sætte mig ned igen bag. Baptiste kan jo bare hoppe. Det er sejt. Ikke skyde ham. Oh, sorry. Godt, du blev med at stå ind i den. Jeg så den ikke lige. Oh shit.
Oh. Men du får lige den der, så kan du gøre noget bagefter. Lot, hold! Vil du se mit? Sebastian! Hey. Sebastian! Ej, Hvad så du, gamle? for helvede. Hvordan gav bare op efter det der? Hvad skete der? Wallowed du hans alt af, eller hvad? Ja, Det tror jeg måske. Du skulle have set mig. det var bare sådan det hele. Silence, bare kigger. Hammer ned! Hvad? Nej, chat. Guys, der står en på karten hele tiden. Bruh. Mit HP! Hjælp! Åh. Fall back. Er det fucking Baptista, der står på karten, eller hvad? Ja, det er Cassidy. Åh. God damn, jeg fik den efter det der play. Jeg har alt. Kom du, Kalle. Skal vi se videre? Jeg dræbte deres McCree, og det må jeg vist Bro, stå jeg for kan ikke resten af komme mit hen liv. til jer. Der er ingen, der gider at hente mig. Og gør sådan... Bare start op, onkel. Jeg kigger bare på din Gus han ender med at slime hele deres hold, altså lad Gus være. Jeg slimer dem, Den der altså, fucking det bliver cirkel, rundt i ansigtet, og det bliver overalt. fortsætter og fortsætter. Ja, det skal du sige. Nu kan du ikke bruge den efter, jeg har sagt, du kunne bruge den. Så er det jo sådan Loki. Skal Nej, have en lang det var snak. mind tricks. Oh, sorry, jeg har ikke revive, hvad Du mener fik Sigma på din shatter den her gang. Hjælp. Jeg fik en Sigma, Okay. jeg kunne have fået resten. Nej, du kunne ikke. Jo, jeg kunne. May sagde nej. Det blev live. Ja, det står ikke engang. Jeg forstår ikke, hvordan McCree fik mig der. Jeg var vildt et bane væk, han skulle være, men okay. Lige præcis. Det var Straight bare up. udødeligt. Fik Cassidy. Så Cassidy blev wrestled. Wow. En her. Damage. Jeg kan ikke ramme noget. Jeg er on fire. Der Nå, jeg spiser, så kommer jeg tilbage senere. See you all later. Bye bye. Bye bye. Hvor var jeg Ja, sådan? nu var vi flanker dem. Det kunne du faktisk gøre. Der spiller fucking... Hvad er det, Der var Reaper en eller noget? død. Det er irriterende, da Reaper går ind foran din... Asher low. Foran dig selv. Konstant. Er jeg virkelig low? Asher død. Nice. Rishi Muffin, død. sådan at du har healing op, du har Hvorfor er der healing ikke op. nogen, der pusher karten? Sorry. Jeg har karten. Jeg gik lige efter at heal. Ja, guys. Vi ses senere, hvis nogen er på. Ses, Massey. Bye bye. Please. Asher 1 HP. Asher død. En død. Messi død. Godt lavet. Cassidy er low. Crazy snipe. Jeg er sådan en død. Vi skal bare push, ja. Asher død. Hvorfor skubber den ikke? Nå, Gift til at starte der. Tanken kommer. jeg føler ikke af, jeg får ikke lov til at gøre så meget damage, som jeg kunne. Men det er mest fordi jeg står og pusher. En support nu. Cassidy død. De er alle sammen døde. Messi low. Shit, et cover. De kan skyde under. Nå, jeg har alt, hvis vi bare gerne vil ind. Asher low. Så ja, du kan godt prøve. Asher død. Cassidy død. I knew it.
Ja, det er helt Ja, fint. ja. Messi herop. Messi ikke med fanden. Nice, Jo. nice. Kun Murphy næsten. Hun går nok efter et res, eller hvad? Hun er færdig. Hun prøver at genopleve. Jeg vil være tilbage. Du er for langt væk, jeg kan ikke hjælpe dig, Muffin. Jeg tænker død. Go, go, go! Jeg synes, jeg lavede meget space. Jamen, jeg tror ikke, der var nogen DPS, så du gjorde det desværre. Nej. Er Smash low? Messi er reset. Anna low, eller ja, Ash low. Ja, død. Ash er død. Jeg tror ikke, det er klogt, de både har en Anna og en Ashe. Messi er død. 2 snipers. Er det klogt? Nej, det er ikke klogt. Jeg er ikke, der tror på Det det. ser bare forkert. Tænker du? Nej. Så, de er alle sammen. Nå, men har de ikke også en Anna? Vi har en Anna og en Widow. Ja, de har både en Anna og en... Ja, det er også. Ja. De har sgu da ikke nogen fuck. Holy Jeg har emote. en Anna. Det er sgu da ikke klogt. Holy at emote, Anna, man Sebastian. heller har en sniper. Holy gang. Det er Holy stadig vinter, shit. Loki. Nej, hun fik heller ikke særlig god healing. Men ham manden redde Tina, undskyld, det der mener. Kald du mute, by the way. Oh my god. Jeg synes også, vores diva er lidt sjov. Fik soldier. Nice. Siden jeg tager over. Fik sand. Jeg kan ikke kill dig. Ja, jeg hacker. Fik Kiriko. Hello. Er du sikker på, at jeg ikke burde skifte? Nej, Jeg nu er føler, du jeg med til at burde sætte igen. skifte. Jeg må lige Jeg undskylde, spiller jeg røvede Reaper, med hvad til, skal du der er ikke gøre? noget strøm. Jo, men mit Nej, headset har ikke men noget ikke bare strøm. for dig. Så jeg troede godt, jeg kunne nå ud og hente et stik, men det kunne jeg bare ikke, fordi jeg blev smidt ud inden for sådan 20 sekunder. Oh, damn. Ja, 70% til hold. kæft for jeres, den tank jeg har fået dårligt, det var da helt vildt. Jo, Det er men nu sådan, bro. kæft, de er lort. Jeg er på tænke. Au. Hihi. Damn. Damn. Han er ikke blevet sværere i hvert fald, lad os sige det sådan. Nej. Jeg bliver bare på point. Den her karakter er faktisk varm nok.
Det er helt glemt. Au. Der er mange mand. Ej, hvor er det her goofy. Ej, hvor er det her goofy. Ej, hvor er det her goofy, det her. Hvordan lever jeg? Han holder. Nice. Nå, hvor jeg fik et solo kill på ham. Okay. Sindssygt. De kommer. Summer på mig. Død. Jeg kan godt bruge healing. Nå. Jeg har alt, hvis jeg kan nå ind. Ja, det er god for det. Fuck, jeg er glad for min iskome. Nice, godt spillet. Jeg vil gerne ned lidt. Ah! Damn. Haha, haha. Han så. Inde i huset til højre. Han så low. Han så død. Han er low. Og de har en Symmetra. Nice, guys. Send low. Send død. Hvad? Anders står inde i huset til højre. Low. Hun løber. Fuck. Jeg løber bare alle sammen efter hende. Stakkels pige. Bare dø. 65% til alt. Fighter de alle sammen bare der? Jeg er død. Ja, pas på det. Tank er død. Han så over Anna er low. Ja, han er død, han så. Nice. Symmetra er low. No one can hide from my sight. Husk det ikke, når halvdelen af vores hold er dødt. How far are we? Der Tank er død. Kan man få noget healing? Let's see. Ja, du har healing op. Tak. Jeg blev one-shotter. Lidt late. Ja, I know. Han har den samme teknik som ham der med det der spidse mustache. Den der frame, Ja, 80 Ja, det det siger du er ikke. en mustache. Det er den samme teknik, men de har bare animated det på en anden måde. Hvorfor er det lukket der? Okay, hvad er det der for en... Åh nej, der regner. det er ikke... Hold da op. Han så her. Altså, Jeg skifter til Reaper. Han er low. De går perma efter min turret, altså kan I stoppe med det? Jeg vil dræb gerne tanken, gøre noget. dræb tanken. Okay, det kan vi ikke, nu kan jeg godt mærke. Høj Det er en så. over. Bro, der er han er chased mig. Fuck, vores ende er lort. Jeg føler virkelig ikke, at jeg får særlig meget healing det her game. Jeg ved ikke hvorfor. Nej, men det er også fordi, jeg spillede sådan ja til. Jeg har regnet med, at hun kunne heal lidt mere. Følg med, onkel. Look at the detail. Det var rart, hvis man måtte spawne igen i den her verden. Wow, wow.
Du går for langt den i hvert fald. Ja, det ved jeg godt. Det var dumt nummer. Åh! Jeg ved det godt. Ja, my bad. Jeg kan godt bruge en vej op. Okay, det får jeg bare ikke. What the fuck? Den har sådan lige ud for Sebastian. Han tank. Åh, nej. Tænk du. Lad mig med pik den her. Fuck, jeg sover i lang tid. What the fuck? GG. Jeg blev blokeret. Det er fint nok, jeg skal ind og spise. Dobbelt spørgsmål. Åh! Det er ikke nok. Jeg fik 3, men det var styrke. Fuck, glade vores Anna også, mand. Kæft, hvor lort.